I munden. Tag den i munden, strenge. Det er jo ikke strenge. Du tager da ikke bare en pølse, så det er Vi er på kamera, strenge. Kom nu, strenge. Nu er det dit ansvar. Kom nu, do the competition. Eat the goddamn wiener. It's about 10 million views here. Come on. Eat that wiener. Eat the wiener. I know you want to. Strenge, du kan godt gå ud og skide inden. Eat. Men det er dejligt, du æder du på din chat og bare hvis vi ikke kommer i den vej, så må du bare på den anden vej. Strenge, kom så. Lad os bare ikke komme. Strenge bare til at så lad Dennis tage en bid. Nej, vi må helvede. Nikolaj vil gerne. Jeg gider ikke tage nogen bid. Jeg kan ikke. Ja, brænger mig. Strenge, æder din pølse. Kom så. It's only you. It's only you and the wiener. Yeah. You and the wiener. Oh my god. Jeg har ondt af dig, Thomas. Jeg kan det godt. Du skal sidde ved siden af ham. You forgot to take something off. Det går helt om det. Strenge, du ved godt, det var sådan 4 servietter her. Sødt. Jeg kan mærke, at det kommer ind på Hørtclan. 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 We hurt people, we don't heart them. Du hørte den. Okay. Jeg kan bare sidde og filme dig hele dagen. Jeg kan mærke, at det kommer ind på Hørtclan i aften. Og så kommer man bare til at slå i baghovedet. Jeg er meget som den, der har Bluetooth også.